Hej sammen og velkommen til den her top 5. Jeg har spillet Overwatch Beta, og jeg tænkte, jeg vil lave en lille top 5 af de karakterer, som jeg synes er de fedeste, og måske også lidt, hvorfor jeg synes det. Nummer 5 på min liste har vi Roadhog, som er minder mig lidt om en stor gris. Han kan godt lide grise, tror jeg også. Han er super fed. Både på den ene og den anden måde. Han har nogle super fede abilities. Han har en ability, hvor han kan trække fjenden hen til en, og man så skyder dem med sin lille pistol eller shotgun, eller hvad man skal kalde det, nok med shotgun. Og det giver rimelig meget damage. Han er ikke særlig hurtig, men han har en rimelig fed power, kan man sige. Så derfor er han nummer 5 på min liste. Nummer 4 på min liste har vi Bastion. Han bliver brugt rigtig, rigtig meget, når man spiller multiplayer, og folk er rigtig, rigtig vilde med ham. Det er forståeligt. Han burde måske også ligge højere på min liste, hvis det var en liste over karakterer, sådan, som hvilken nogen af de bedste. Fordi han er helt klart en af de bedste. Han kan lave sig om til en tank. Han har det er hans special move, selvfølgelig. Han kan stille sig ned og blive turret, som man kan se her på ryggen af ham, har han sådan en. Og han kan bruge sin pistolarm, og derfor er han faktisk voldsomt, voldsomt god at spille med. Nummer 3 på min liste er Soldier 76, som er ham her. En meget standard soldat, lidt Cyclops fra X-Men over hans briller. Han kan skyde, han kan løbe, og han kan skyde med granater. Han er nem at gå til og nem at styre, og derfor er han nok på en tredje plads, fordi jeg er ikke verdens bedste til shooterspil. Men han er super, super god at spille med, og ja, som sagt nem at gå til, og derfor får han en tredje plads. På anden pladsen har vi den sjove Junkrat, som for mig minder om Jokeren fra Batman på en eller anden måde. Han skyder med nogle granater, som hvor der er en smiley på, som så springer, og der er en lille timer på. Han har det her, man kan se, hans special move er sådan et bildæk med pigge på, som man kan skyde afsted og springe fjenden i luften. Udover det, så er han egentlig bare lidt sjov, og han ser egentlig meget cool ud. Det er også det. Som sagt, det her, det er ikke hvem der er de bedste, det er men hvilken nogen jeg synes der er de sjoveste at spille med. Og han er helt klart til en anden plads, fordi han også er okay nem at styre. Skal selvfølgelig sikre lidt anderledes, fordi det er granater man skyder med, og der er lidt tid på inden de springer. Han kan også smide nogle miner, som du selv kan springe, og han kan smide nogle sådan nogle bjørnefælder, som også er rigtig gode, for dem kan du lægge rigtig mange af. Altså hvis du sparer tid sammen, selvfølgelig. Og derfor får han en anden plads på min liste. På en første plads har vi Farah, som helt klart er på førstepladsen for mig, fordi hun skyder med en rocket launcher, hun kan flyve en lille smule med hendes jetpack, og så minder hun mig egentlig bare for minderne frem omkring Unreal Tournament.
som jeg var kæmpestor fan af, da jeg var yngre, og stadigvæk synes jeg er ret sjovt, men på den måde, at det bliver lidt hæsblæsende. Der er kæmpe eksplosioner med hendes rocket launcher, og så hendes special ability er, hvor du har sindssygt mange raketter på én gang. Og jeg synes klart, hun er den fedeste at spille med. Det her var min top 5. Hvad er din top 5 på Overwatch, hvis du har noget at prøve betaen? Skriv det ned i kommentarfeltet, og så kan vi skrive lidt om det. Men i hvert fald, jeg håber, I synes, det var fedt at se med. Husk at se med igen en anden dag, når der kommer noget andet op. Husk at like, hvis du har gjort det. Subscribe, hvis du vil følge med i, hvad der ellers sker på min kanal. Og ellers så må I have fantastisk, til vi ses igen.